Det er dagen der på The Stream. Og Esben, hvad er det du ser? Det er Prison Break. Ja. Er det på Netflix? Du lader lige der Netflix-konto blive heroppe, ikke? Kan du bare logge ud? Er det bare lade være med at logge ud? Du kan også måske eventuelt logge på Xboxen for mig lige. Det vil ikke, det vil slet ikke gøre mig noget, som lige havde lidt Netflix-hygge. Nå, ja, det er en stor dag i dag, fordi jeg skal se, om jeg kan få lavet noget great coffee her til Esben og mig. Se om jeg kan finde ud af at grinde i R2D2 herovre. Og så få det rigtige resultat ud af det. I don't know. Mens vi lige venter på, at vandet bliver kogt her, så er vi lige ved at lave little rube roll. Og så er vi ved at lave et lille feast her til mig og Esben her. For Esben han skal nemlig smutte her på et tidspunkt. Der kommer nogle kammerater hen med ham. Ja, og så skal vi køre hjem til Varde. Så nu skal vi lige have lidt lækker brunch morgenmads ting her. Det er virkelig, altså det er sådan ekstra lækker. Det er virkelig unboxing af coffee det her. Prøv at se. Kan du godt se det? Oh my god. Jo, jeg tror godt du kan se det når... Det er ud af hånden. Prøv lige at se det der. Og det er ristet af ham baristaen, der står nede i Great Coffee. Det er for vildt. Det er simpelthen så lækkert. Nu skal vi se, om vi kan finde ud af at grind that shit. Jeg tror, du bliver nødt til at hente en tripod eller noget andet, så vi kan... Eller holder du? Du holder. Chimay per liter. Okay, så hvad det er? Det er alt efter, det er 8 kopper. Så er det 65 gram. Men fanden... Bare ikke nu noget i. Nej, men det skal være ordentligt. Vi skal være lækkert. Har vi ikke noget her? Må så bare have lidt lige ud på den, og du skal lige have en sluk. Men vi har lige... Så hvor mange kopper skal vi have? Vi skal have... Kom her. Prøv at se. For at lave en kop sved, så skal vi have enten... Den går på sådan en blomst herovre, når den bliver makro. Enten så skal vi have 65, 30 eller 33 gram. Eller 50. Og det er lavet for mange kopper, det skal være. Så lad os lave 6 kopper, det er 50 gram. Det er 3 kopper. Er ikke det, vi gør? Jo. Prøv ikke, det kan være der i. Jo, det kan fandme. Okay. Det er helt varmt eller noget. Så. Så nu er Esben også barnet hjem, så er jeg alene igen nu. Ses Esben! Nej. Han har allerede skruet op for Kendrick Lamar eller et eller andet, han gerne skulle køre på mig mere. Han har glemt at logge ud på sin Netflix heroppe, så nu kan jeg lige sidde her. Okay, KPR, vi sidder lige og streamer. Og det ser ud til, at der er alle mulige svenskere, der sidder og fucking er kommet ind i streamen. Det er sygt random. Men KPR har lige introduceret mig til Skyrim, og jeg kan ligesom mærke, at det er bare endless af missioner og alt muligt shit. Nej. Nej, det kører væk, de der. Nej, jeg tror ikke, det regner. Det er faktisk godt været det. Ja, hvor fanden er du holder hen? Jeg holder helt oppe bagved. Nå, du vil ikke parallelt parkere. Hvad? Nej, det er faktisk godt at køre derhen, men jeg kommer deroppe fra, så jeg fik til det. Nå, okay. KPR, vi skal ned og have en pizza. Det er sådan sjovt, de der spontane sådan korte LAN-parties, vi lige sådan smider op. Ja, det er fint nok. Det er lækkert, det er lidt fint nok. Du skal låne kamera en dag, så skal du vlogge din dag. Nej, jo, du skal. Det er sådan, godmorgen. Fuck ja. Arbejde. Fuck ja. Nej, jeg lige var nede og hente min cykel.
Hun har stået nede ved strædet en hel uge nu. Fandme på tid. Har du styr på pisset, Nina, eller hvad? Ser det ikke sådan ud, eller hvad? Jo, det ser. Det du ikke rev sengen igen. Jo, Nå, ja, vi sover bare, ja. Sover bare på, ja, det er fint nok. Og det er det, med rar. Okay. Ninas kusine vil hellere have en iPhone 5, fordi, og hold nu fast, hun har en perfekt, altså en fungerende Android-telefon. Gør han det der hver gang, han siger? En perfekt fungerende Android-telefon. Men så vil hun hellere have en iPhone 5, fordi at der bliver Snapchat opdateret hurtigere end på Google Play. Det er da fint. Morning, Wednesday, family. Jeg vågner op til, at Nina kommer over og giver mig sådan en lille bit kys. Jeg går lige i Netto. Så vågner jeg op igen ved, at Nina hun er i gang med at bage boller, lave bacon derovre, og fucking gøre hele lortet klar. Og Esben og jeg, vi ligger bare på hver vores seng. Jeg tænker med de her æg og bacon i dag. Jeg er nødt til bacon, så kan æg ned i midten, og så i ovnen. Skide god idé. Men morfar, de er ikke så meget på æg og bacon, faktisk. Så er der kaos.